Vandløbsgrafen. Her ser vi en illustration over forskelligt indhold i et vandløb, og hvordan faktorerne de påvirker hinanden. Vi starter ud her med et helt rent vandløb. Vandet er meget rent, og der er et højt iltindhold. Det ser vi her ved den orange prikkede streg. Man kan se forklaringerne herude til højre side. Og så nederst, her kan vi så se ferskvandsindekset. Kan vi se hernede, hvor 7 er det reneste, og 1 det er så det mest forurenede. Men vi starter altså ud med et 7-tal herfra. Det her. Og ja, iltindholdet det er altså meget højt. Til gengæld er koncentrationen af B5, altså iltforbruget, den lille streg, kurve. Og organisk stof, den orange streg her, det er meget lavt. Fordi, ja, der er ikke lige noget. Af næringssalte, der er der heller ikke lige så meget endnu. Det er faktisk helt bund, fordi det bare er meget rent. Der er heller ikke mange mikroorganismer, fordi der er intet mad til dem. Maden, altså sådan alger og sådan noget, kan nemlig ikke vokse uden næringssaltene. Af insekter er der kun regelvandsdyr, som vorfluen, døgnfluen og slørvingen. De kræver nemlig meget ilt, så når man finder disse indikatordyr, betyder det, at iltindholdet i vandet er meget højt. Men så sker der en pludselig spildevandsudledning, en gyldevogn er væltet eller sådan noget andet, og næringsstofferne, kan vi se her, som fosfat og ammoniak, det vælter bare ned i vandløbet. Det har så rigtig mange konsekvenser. Den lyseblå, altså ammoniakkurve, den kan man se, det stiger brat på grund af den pludselige forurening, og det gør fosfat også, men ikke nær så meget. Det er så fordi, at der ikke er nær så meget fosfat i det spildevand, der er kommet ud i vandløbet. Fordi der lige pludselig kommer mange næringsstoffer, så blomstrer bakterierne bare op ved det samme. De skal nemlig nedbryde det organiske materiale, altså næringsstofferne, og så dør renvandsdyrene også, så de skal også nedbrydes af bakterierne. Ja, og så glemte jeg jo lige at sige, at her ved koncentrationen, så fordi grunden til, at det er nitrat, det lige pludselig dykker lige nedad, det er bare fordi, at det ligesom bliver fortyndet. Så ja, det er bare derfor. Der er nok ikke lige noget nitrat i spildevandet. Senere så stiger fosfat og ammoniak, fordi de her næringsstoffer de bliver frigivet fra det døde materiale, når det bliver nedbrudt. Men ja, næringsstofferne, på grund af næringsstoffer, så blomstrer bakterierne altså op, og så senere så kommer algerne også. I starten så kan de slet ikke vokse, faktisk så dør de lidt her i starten, fordi vandet det bliver forgrumset, og så kan sollyset ikke komme ned til fotosyntesen. Og det kan man også se ved vandplanterne, det går også lige takt nedad. Iltens kurve heroppe, det går også bræt ned, fordi bakterierne, algerne og senere planterne bruger det til deres respiration. Derfor stiger iltforbruget, fordi at det som sagt bliver brugt nu af både alger, bakterier og sådan noget. Det organiske gylde, de døde renvandsdyr, alger og vandplanter får den røde kurve til at stige, altså det organiske stof. Det er det hele sammen. Her så som sagt så dør de her renvandsdyr, fordi der ikke er nok ilt til dem i vandet. I stedet for så kommer den her rottehale, som bruger sådan en snabeltrik, hvor den bare tager ilt direkte fra luften, altså op over vandoverfladen. Den gror rigtig meget lige her. Man kan sådan se, at der hvor det toppunkt, det er der hvor de forskellige dyr trives bedst. Rottehalen den kan bedst lige her. Og så kommer børsteormen også. Den bruger sådan en hemoglin træk, så den ligesom kan binde ilten rigtig, rigtig effektivt. Så den kan også godt klare sig i meget dårlige vandforhold eller iltforhold.
Dansemyggen, den er også okay. Og så bliver det så, i takt med at der er mere ilt, så dør de gamle så også, eller dør dem, der er gode til meget ilt, og så kommer her generalisterne, som sådan kan ligesom klare sig i alt, sådan tanglopperne og vandbænkebider og sådan noget, og vorfluen også. Og så til sidst, når der går noget tid, så kommer størvingen og døgnfluen tilbage igen. Fordi at vandet, det bliver mere rent, og det kommer ligesom til at ligne det, som det var før, efter noget tid, fordi at spildevand, det var kun én gang, og så er det jo ikke konstant spildevand. Hernede, ja. Med tiden altså bliver de her næringsstoffer, de bliver brugt op, og ja, så vender vandløbet altså tilbage, ligesom det var før. Og man kan se, at her så går tingene nedad igen. Det gør det hele ånden op, bortset fra iltindholdet, som altså stiger, når der ikke er så mange alger hernede til at bruge det til respiration. Så falder det altså alt det hele. Så ja, det var sådan det forløb.